naturens mest utrolige syn. En snegl og en svamp. Games is go, is go. Games is go, is go. Games is go. Ja, velkommen. Ja. Det er Lykkeshospital. Vi skal ud til Gribskov, så vi shelter. Nej, det er Kageskov. Ud til Kagestrup station. Road control. Og vi møder Tommo senere. Men det kan jeg komme på job. Nej, Jeppe, jeg skal også være med. Lille fanfare. Oliver, han skal også være med. Tak for det. Igen har I bakket op. Kagerup, motherfucker. Yeah, yeah, yeah. Kagerup station. Ja, vi står på togskinnet her. Så du må ikke skubbe til mig. Kagerup. Kagerup station. Et legendarisk billede. Yeah, yeah. Det er fandme uhyggeligt, du. Slender, han bor hernede. Der er myrer. Ja, det er en myretue. Det er det, der bevæger sig helt op på toppen. Myrer. Her ser vi så en trold, der har havet hele den her skov. Prøv at se alle de træer, der bare ligger ned. Det skulle da synd for det hele, altså. Ja. For satan. Hvad der sker, når der går trolde igennem? Det er, hvad der sker, når der går trolde her. Ja, det er ikke så godt. Synd. Der er noget, der rører mig i nakken. Det er en trold. Efter mange dage i denne øse skov, er vi endelig kommet til vores destination. Nemlig det er meget dramatisk. Meget dramatisk. Hold i hytten! Bare dash. Det er fandme bort. Det er bort dejligt med lort. Vi er klar til at gå Thomas i møde. Thomas! Der er Jonas. Thomas! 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 Jeg har brug for at kilde sådan nogle her. Hvad er det? Laberlaver. Laberlaver! Nu går vi på jagt efter nogle grene. Vi har fået besked fra Thomas. Og han kommer muligvis. Vi har fået besked fra Thomas, at vi skal finde nogle kæve. Er det ikke bare romantisk? Jeg har nemlig fået sådan en helikopter. Så nu kan vi kamera bare flyve. Hoi! Op. Og ned igen. Amazing. Jeg er løbernes konge! Thomas er her! Vi er reddet! Er det så blot? 40 minutter for sent, men det går nok. Hej Thomas. Hallo. Det var så Thomas.